Ja, Jeg tror også, det bliver også så sagt for sent, jeg er ret sikker på, at det er Dodge, der dræber den. Det laver også meget damage. 52%. Er du klar, mand? Kan vi ikke bare stoppe helt på 50? Der sagde du slow, og på 46,5 sagde du stop. Jeg skal altså jeg skal heller ikke sidde og babysitter. Det er jo så åbenbart bare nødt til her. Det er fint, og nu tager vi os lige sammen her. Fokus. Ja. Vi har styr på, hvad vi skal. Så vi bare lige gøre det. Five, 4, 3, 2, 1. Rundt med vennerne, mand. Kom nu. Sorry, godt. En af dem. Battery post. 1 sekund. Nice. Der kom ud. Wins med 6. 4, 3, 2, 1. Må der wins nu. Prøv det rundt. Sådan der. Og repost. Skal vi flytte bossen? Så kommer der chakram ud og så flyt. Chakram. Fint. Får den her med. Beware. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. 5, 4, 3, 2, 1. Det er fint. Og repost. Kom lidt. Efter vindene, det gør der. Jeg er hurtigt rundt med tingene. Burrito, mixeren også. Nu kommer den. God timing lige under vindene. Kommer der chakram om 5, så vær klar til at løbe ud. Jeg er der ikke for movement speed. Kommer der. Slow dips. Kommer der repost om 5 sekunder. Slow dips, vi er langt for. 5, Repost. Jeg er lige om 4, lidt. 3, 2, 1. Ja, repost. Smid den til skot. Den er hurtigt rundt. Slow dips. Nice. Jeg har hivet den ned til 50% nu. Du sagde Iron Bark, ikke? Jo. Følg sig at komme ud med den, mand. Kommer burde den komme om lidt. Videre den til dig, boldreglen, når check post kommer. Kom her, lad dem ind. Du kan godt få den lidt længere ned nu. 5, Få den der. 4, 3, Det er bare sådan ned. 1. Bare få den. Kommer der vinde hurtigt rundt med vindene, og så gå ind og stå klar. God facing, fin facing. Ragarino. Nuke det lort, mand. Sorry, jeg fik smidt til dig, Mikkel. Beware. Flemming! På rakke, på rakke. Han er interrupted. Jeg tog den. Jeg skulle bare lige finde et target. Sorry. Det var på den første. Og jeg kan... Nå. Beware. Barrier på den næste. 5, 4, 3, 2, 1. Så taler prisen, det er taler prisen. Kan vi til højre igen? Over på tank. Går med blå. Ja. Godt interrupted. Sådan der.
Kommer der vinde her om 8 sekunder. Der har ejet sabers. Ja. Har ikke nogen stack, så jeg holder den. Gør den. Smukker Claus, på du dig. har den. Hurtigt rundt. Det er godt, hurtigt rundt. Under repost her om 2 sekunder. Ja, der har den. Sådan der. Perfekt. Det næste der kommer, det er bare om lang tid her, wins. Det er jo oppe på 20%, ikke også? 25%. 20%. Er vi sikre? Ja. Fedt er 20% seriøst. 5, Få Mojo op, få Mojo Kom op. nu. 2, 1. Du rebuff ham. Må vinde. Rundt med den hurtigt. Mojo. Bare få den kørt igennem. Meget dips. Vi har cooldown. Hvad så? Range. Range på linje. Husk ind på linje. Det er først efter, der kommer chains, at det lige er... Linje. Godt nok, stand det. Miles på fælde. 5, 4, 3, Jeg skal bruge den. 2, 1. 5, Tænk. 3, 2, 1. Og Dark Bindings. Beware. Sørg for at være Og så sådan nogenlunde spredt. Loosely. 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, Vi skal have dit. 1. Nice. Bliv ved. Miles på boss. 5, 4, 3, Ja, cool. Fuck yeah. Easy, man. Easy. Easy. Husk at save. Bare lige, der er fucking billede inden vi lige kigger loot. Der er billede inden vi lige stikker loot, mand. Jeg brugte ikke min fucking Red revival. flag. Husk at optage. Husk at optage, skal du sige. Press. Åh, man får et res. Så er der bare beast bracer. Vi skal lige rest, mand. Lad os lige rest Kom, en så gang. slækker os rest nu på. Fuck, de der fucking chains. Der er fucking også på tide. Så jeg gemmer min revival hele fighten, bare for at være sikker på, at der ikke sker sådan en... Lige pludselig døde alle bare. Så fejrer jeg. Nå. Billede. Pisse smut, mand. Sådan der. Så skal der satme også bare slækkes noget loot nu, altså kan jeg mærke det? Har du taget billeder? Ja. Jeg er ikke engang sikker på det meterskat, altså. Hvor er du hen på meterskat? Jeg er ikke sikker. Prøv at kigge på single-takken-meter. Det er ligegyldigt. Det er det. Jeg laver dårlig streg, mand. Det er helt sindssygt. Jeg laver dårligt streg, det er. Det er det faktisk ikke engang. Husk dig på, dreng. Så længe bossen dør første gang. Fucking ligeglad. Jeg hårder den fucking. Han er savnet.